Du er så god til det. Jeg kan slet ikke fatte det, at du ikke skærer dine fingre. Du bliver altså først 3 år om 4 måneder. Pas på de små fingre. For satan. Du har skåret hele den tallerken der ud. Du har skåret næsten en hel pakke champignon over. Og det er de mindste champignon i verden. Så skal jeg prøve at skære de ud? Jeg prøver. Du har sgu styr på det. Selvom de små fingre, de går tæt på. Du har også skåret en hel rød peber ud. En helt rød peber? Ja, og du har ordnet kartoflerne. Rødbederne har du puttet krydderi på og rørt det sammen. Du har hældt ris op fra posen af. Og du har blandet dem her over rundt. Du er sørme god til at lave mad. Ja, det kan jeg sige. Og du kan også godt lide det. At lave mad. Du siger altid, far, skal jeg hjælpe dig? Og det kan jeg. Og du fortsætter ufortrødent. Jeg er meget imponeret. Flot. Skal jeg bare skære hjemme her? Nu er der 3 tilbage. Og den sidste. Og det er vildt. De er, selvom de sådan gynger lidt, så kan du stadigvæk lige styre det. Det kan skal skæres ud. Jamen, det er hvidløg. Dem kan du ikke skære ud. Det var dem, du skulle brække fra hinanden, men det kunne du ikke rigtigt. Så. Dygtig. Så har du skåret en hel bakke champignon. Kan du sige champignon? Champignon. Selvfølgelig.